Hensyn til sexisme-debat og voldtægtsanklager, ikke? Ved du hvad? Skal jeg gå ud og sige undskyld, fordi jeg nu sådan har bragt fadet på banen? Undskyld, emnet på banen, fordi... kan vi ikke bare vende tilbage til noget resonans? Voldtægts forfældes, ja. Falske anklager forfældes, ja. Der var også et eller andet, så i en film i går, et eller andet med nogen, der havde nogle forfulgte folkefærd, et eller andet, som sagde, at du bliver kendt skyldig eller ikke skyldig i en sag af en gerning, men det betyder ikke, at du er innocent. Og det er jo, at du overhovedet har bragt emnet på banen, at den slags findes, hvad enten det er, hvilke former for overgreb der er, så kan man jo sidde tilbage og tænke, nej, det var ikke ment som af alt, hvad der overhovedet lignede mistænkelighed i nogens underlige terminologi, jeg skal dømmes og anklages. Altså, det var slet ikke det, jeg skulle gå hen. Det virker helt ude af proportioner. Det virker, man bliver skuffet over sin omgivelse af menneskeheden, ikke? Altså, fordi, ja, der er sket ting og sager mod dig og dig og dig, men det betyder jo ikke, at du... Ja, det er jo det samme, hvis du for eksempel har fokus på, at der er nogen, der er blevet røvet i en forretning, eller der er butikstyveri, ikke? Så betyder det jo ikke, at du skal begynde at kigge på en bestemt gruppe, nu er de butikstyver, eller nu skal du være opmærksom på alle dem her, de måske stjæler eller andet, ikke? Så siger man, nej, men overhovedet, nogensinde har talt om det her, ikke? Hjælp. Hvem skal man sige undskyld til, fordi det forsker jo stadigvæk, og du kan jo heller ikke bare blive med at frikende folk, fordi at hvis de nu har gjort det, så ved jeg, at det skaber enormt meget utryghed i vores samfund, jeg synes, det skaber stress, at du har, at det er jo fordi mit ting bliver misforstået, ikke? Der er folk, der har gjort noget, og der er folk, der ikke har gjort noget. Nej, ikke. Vold og had findes, ja, men kærlighed findes også, forhåbentlig. Voldtægt og overgreb findes, ja. Men samtykke findes vel også få, ikke? Jeg vil bare være med til at gå og sige det her, fordi hvis man er sådan næsten helt manipulerende, så siger man, du ved godt selv, hvad der er rigtigt og forkert, ikke? Du ved, hvem der har gjort noget mod hvem. Du ved godt selv, om du har gjort noget, ikke? Men det betyder jo ikke, at vi skal have en eller anden underlig form for uberettiget mediestormer og alt muligt underlige, altså for jeg havde nær sagt, fordi at man bringer et problem på banen, som er sket i vores verden i mange, mange år altid, og som nogen tør tale om, og nogen ikke tør, så betyder jo ikke, at vi skal have borgerkrigslignende tilstande, og det betyder jo ikke, at vi skal have, du har været ude for noget, men vi skal stadig ikke have hysteri, og hvis vi skal have hysteri, skal det jo ikke være imod de forkerte, og så videre, og så videre, og så er det, man sidder og tænker, gud, hvor er jeg træt af. Hvor er jeg træt af læreren, der misforstår den lille Lise, der tuder. Altså, skal alle drengene smides ud, eller omvendt? Er den dreng, han er sur over, lille Lise har anklaget ham for noget? Og så hader man alle tøser, eller hvad det er for noget, eller piger, eller kvinder, ikke? Du har anklaget ham der, den stakkels smukke en eller anden mand, han har gjort nogen noget. Og så hader man kvinder, eller at ham der, han har gjort et eller andet mod dem og dem. Og så hader de mænd, og så der. Hvor længe skal man blive ved med at sige, at man gerne vil have en nuanceret debat? At man gerne vil have noget mere specificeret, noget mere dokumenteret. Hold da op, det kan jo ikke nytte noget. Altså, vi var simpelthen... Hvorfor hver gang du overhovedet har sagt noget, ikke? Hvorfor bliver det brugt imod dig? Altså, hvorfor bliver en voldsag i en eller anden high school eller et eller andet brugt til, at nu er det alle dem der eller sådan noget, så laver vi et eller andet, så gør vi et eller andet fuldstændig rabiat. Så laver vi en lovgivning, der er fuldstændig... som slet ikke giver mening, som er fuldstændig vanvittigt, abrupt eller alt andet. Så er der nogen, der må sidde tilbage og sige, okay, det hele startede med, det var, at jeg ikke kunne få lige præcis den og den til at indrømme deres gerninger. Jeg kunne aldrig få en undskyldning for den og den person. Men det var ikke din mening at bringe hele verden at lave, eller alle sindene i kog, fordi at du har været ude for noget over for den og den, der aldrig nogensinde vil indrømme det. Så skal vi putte alle af den type i fængsel, eller omvendt, eller hæde alle former for kvinde,
mennesker, som har tilhørt sig selv og anklage og berettiget måske også, ikke? Og pive, som de siger, ikke? Og så er han også bare, og det er også bare, og man synes, de har gjort det. Så det var endnu mere statement, for at gå og sige, at det har de aldeles ikke gjort eller alt andet, ikke? Så kan man begynde at brænde sig selv på, at man er typen, der bliver mistænkt for, hvad man ikke har gjort. Og man kan skamme folk ud, fordi at de er typen, der ser forbryder alle vejen. Og det eneste, der i virkeligheden i sidste ende går ud på det her, ikke? Og det sidste ende ender med, det er jo, eller munder ud i, det er jo simpelthen en hel masse splittelser igen. En stress i befolkningen, splittelser, endnu mere ensomhed og angst alt muligt. Men problemerne bliver bare ikke løst. Det er nok det eneste, der ikke sker. Og så må jeg altså til sidst afslutningsvis for mig at sige, undskyld, hvis jeg nogensinde har haft den naive forestilling, at tingene kunne blive bedre, af at man talte om det. At verden kunne blive bedre, at man kunne løse noget som helst, eller hjælpe nogen som helst, ved at sige de ting, man har oplevet som en sandhed. Det må jeg altså virkelig undskylde, hvis jeg selv har været med til at gøre tingene værre. Men det betyder ikke, at man skal begynde at bue en ud og sige, at nu støtter man op omkring voldsmænd, eller nu går man mod feminister, eller brug feminister, eller andet. Det er helt ud af proportioner, at man skal sidde og føle, at man har opildnet til noget, der har fået en fuldstændig modsat effekt, uanset hvem der har sagt hvad af. Og det handler vel også meget om fattigdom, handler vel meget om racisme, det handler vel meget om splittelse og had og trængte familier og mennesker, der ikke bliver hørt, og en hel masse andre ting, end det vi taler om nu også. Jamen.